Hej og velkommen tilbage til FIFA Come Out med Liverpool episode 12, aka episode 13. Desværre blev episode 12 korrupt af en musisk årsag. Jeg kunne ikke få til at indspille noget lyd henover, heller ikke fordi mit opsætningsprogram bare ikke gider at arbejde sammen med mig. Jeg håber, at det vil arbejde sammen med mig den her gang. Det, hvis ikke, så ved jeg ikke rigtig, hvad de skal gøre. Men i hvert fald i dagens episode skal vi åbner transfervinduet. Vi skal have en kamp mod Hull City. Jeg vil simulere, og så har vi en kamp mod Stoke City, som jeg vil vise jer. Og så kommer vi op til en kamp mod Sheffield Wednesday i FA Cup'en. Det sidste kamp, vi spillede, som selvfølgelig var i den episode 3. Episode 3 var episode 12. Den rigtige episode 12, det er ja, sådan et festivt kælde for fuske episode. Nej, det er noget for at sige det. Men i hvert fald sidste... Den episode, der er gået tabt, episode 12, 12,5, det er så går vi nu med, eller jeg ved ikke, hvad vi skal have. I hvert fald lige meget, den episode, som er gået korrupt, der havde jeg fire kamp, jeg har lige vist her. Første kamp var imod Norwich City, som vi vandt, 5-1. Vi havde en kamp imod Cardiff City, den vandt vi også 5-1, begge til kamp og simuleret skibont her. Så havde vi en kamp imod Manchester City, som blev en 0-0, uafgjort. Og så havde vi en kamp, som vi kunne se her, imod Chelsea, hvor vi vandt 3-1. Og McNulty fik faktisk gul kort, kan jeg fortælle, og vi gav et strafspark til Chelsea, som de scorede på. Og Moses scorede imod, og sådan noget. Så ja, men i dagens episode der... I dagens episode der skal vi tage transfervinduet. I forhold til fuldstændig med indflydelse på, hvad der skal komme til klubben, og hvad der ikke skal komme til klubben. Men lad os gå ind og simulere kampen imod Hull City, og lad os se, at vi kan få det her. Lad os se, vi fortsætter bare 5 minutes. Hvad skal jeg være lige før med sejr lige nu? Så er det som to mål, så ja. Jeg tænker også på at give en hurtig scrut report, som vi så smukt kan kalde for. Her har vi selvfølgelig McNulty. Igen, I kan bare pause for at se deres statistikker. Vi har selvfølgelig Montoya faktisk lige at gå op i en. Jeg må tage, inden det var ikke igennem, hvem så der optog. Det var han på 79. Nu er han på 80. Det er fedt. Så ja, det bliver tit der, men det er også for, at jeg som siger, kan forklare, hvad jeg skal snakke omkring sådan noget. Det er ikke bare random, det der kommer i munden. Vi er selvfølgelig rigtig godt op af, og også Boyleson på vej op på 2. Steven Rudd er på vej ned i stats, som stadig går op i stats, den forstår jeg ikke. Færd nok i logic. Vi er selvfølgelig Moses, som scorede, hvilket der har gjort, at han er gået op i nogle sådan stikker. Henderson er gået op med 2 også, sammen med Coutinho, som formentlig ryger ud i den episode her, næste episode. Måske beholder vi ham. Så er vi selvfølgelig Sturridge. Manden, som alle snakker om lige nu, og så er vi selvfølgelig Suarez, som manden også alle snakker om. Det er basic, jeg selvfølgelig Kovacic og sådan noget, der er svære, som er gået lidt ned i, hvad skal man sige, statsbrunnen er, at han har været skadet, og det er ikke været så godt for ham, så er det selvfølgelig Sterling og sådan noget. Men igen, I kan bare følge jer fris der og pause for at se de individuelle spillere, og hvordan de klarer det. Vi har selvfølgelig masser af spillere her, der er udlånet og sådan noget. Og vi er ellers bare af i klubben, og så er det selvfølgelig Akker her, som formentlig også ryger. Reina er selvfølgelig udlånt, som Mourinho er at sige, og sådan noget, Vistam og sådan noget, ja. Så prøv, I kan bare pause, tror jeg ikke, der er nogen, der gider se, hvad de der satte sig, så er det selvfølgelig Kulosura, og han er på lån i West Ham, der gør det dårligt, så... jeg ved ikke, hvad jeg siger omkring ham. Han er simpelthen... Han kan join op sammen med Demichelis fra Manchester City af om at være en troller. Vi har selvfølgelig en reporter på Fabio Iscui... det er den der... Det navn, der siger jeg ikke. Det skal jeg ikke... Det skal jeg slet ikke være ind på det land der. I hvert fald... vi har også offensiv midtbanespiller her gået ud fra. Formentlig en ny container, som vi selvfølgelig scouter på. Så er selvfølgelig, jeg ved, at transfervinduet er åben, og vi har en pressekonference imod Stoke City, så lad os gå ind og sige der, at vi håber på at holde godt. Men lad os gå ind på shortlisten, som der er I nok alle sammen ventet på. Lad os gå i gang med transferne. Lad os se, Wellington er nem. Ham har vi ikke råd til. Batstopper har jeg tænkt på, så lad os spørge omkring ham. Kaja også. Nu går vi amok med transfer, nu skal der nye spil til, hvis jeg også er en gale, hvis jeg tager at gøre det. For det går ind, tager vi også Pogba, nej. Pjanic tager vi også. Han downer vi helt sikkert, fordi det er vi ørstede der. Everton vil gerne have ham, så skal vi jo ret hurtigt den handel her. Så selvfølgelig Light, som jeg også tænkte på at bringe til klubben. Igen, målmanden, som vi skal til klubben, det har en non-list, som vi kan se. Så ja, der er ikke så meget andet at sige der. Lad os håbe, vi får ham. Han er en fantastisk målmand. Så lad os simulere videre og håber, vi får nogle svar tilbage. Det går vi der. Det var altså ret hurtigt. Lad os se, vi har nogle svar. 5 millioner for Freddy Gwynn. Pjanic vil jeg 20. What? 15 millioner for Hanna Nerds, det får I ikke. Det I får for ham, der I kan få.
500.000 og McNullet. There you go. Det er det, I får. 500.000 og McNullet, så giver jeg den heller ikke mere. Det er simpelthen det, I får så få. For det går ind har vi her. Det er manden, som den kan jo der den indtil videre handler om, at jeg skal få fat på. Så næsten. I hvert fald for det går ind her, jeg ser, vi kan få ham til klubben. Det er nok spændende, jeg håber virkelig på, at vi kan få ham til. Jeg ser frem til at spille med ham. Lad os se, hvem er vi giver væk. Jeg går også pas, lad os gøre det. Lad os se, om vi ikke kan få ham til klubben eller ej. Det håber jeg på, lad os give dem 6 millioner. 6 millioner, jeg går også pas, det burde cirka give det samme. Og så har vi selvfølgelig fået svaret tilbage fra Batstop også af. Jeg venter lige på, at vi får et svaret tilbage fra Kaja, som han også hedder. Hvem er det? Det er Korea. Og Korea jeg gerne have os sammen med deres manager. Lad os se. Sin Rado gerne have flere penge. Det skal jeg nok få. 7 millioner for Kaja. Og Light, så kan vi selvfølgelig ikke få fjerne lige at komme til Roma. Så fair nok. Bat stopper lavet til der. Det bliver personen, vi skal have fat på. Lad os se. Hvis vi siger, at vi giver jer 6... Hvad skal vi gøre? Vi prøver med en direkte swap. Næsten med 1,5 millioner plus spatstopper, det burde være nok. Arger, han er en klassespiller. Jeg er ked af at skabe med ham. Men ja, det skal vi. Så er transfer offer imod imod for Luis Suarez. Kan vi få ham til klubben? Ja, eller kan vi få ham til klubben? Men en flere klub eller ej? Jeg vil sige nej. Jeg gør det her. Jeg siger counter offer, så siger vi, hvis I giver mig 5, hvad skal vi sige, hvis I giver mig 84 millioner, så får I ham. Det tror jeg, det vil organisere sig i Liverpool. Eller Liverpool? Hvad? Nej, sgu da. Bare sådan selvfølgelig. Men jeg skulle ind og tage kampen imod Stoke City, hvad der sagde jeg egentlig, det kan jeg ikke huske. Jeg fik ikke set om live, det må jeg kan fortælle. Men jeg skulle ind og tage kampen imod Stoke City, og se om vi kan vinde kampen her og få endnu en god win. Så, så ja, lad os se. Jeg lige sætter holdet ordentligt op her. Jeg synes, vi skal stadig ikke have Kovacic ind. Jeg ved ikke, hvorfor. Fanden, vi skal også ind og kigge på Charles. Hvor mange penge, jeg skal have. En anden ting er, at jeg spiller heller ikke i sne. Eller sne, det gider som ikke spille i. Det ødelægger simpelthen spillet, så er det så sagde. Men det spiller jeg ikke i. Så ja. Men jeg ser, hvordan kampen kommer til at gå. Her har vi også tabellen. Vi fører med 47 point. Chelsea har 45. Vi kan få dem i den episode, som skulle være ude. Men ja, lad os se, hvad vi kommer til at gøre. Vi har selvfølgelig Thomas Sørensen i på reservebænken. Reservebænken på bænken, selvfølgelig. Men lad os se, hvordan kampen kommer til at gå her imod Stoke City, som er et ret svært hold i virkeligheden. Vi kan selvfølgelig ikke gøre kick-off klitsen, kunne se. Nå, lad os se, hvordan vi kommer til at klare det. Stoke City er selvfølgelig et svært hold op og klare. De er... Deres spillere er ufattelig høje, kan vi ikke sige det på den måde. Det er store, stærke spillere. Peter Krause har de. Thomas Sørensen er også en stor spiller. På begge måder stor og kraftig bygget. Jeg synes for eksempel, det er frispark her. Den der, den skal ligge ind over et lange hjørne. Det får vi ikke lov til, at den går direkte ind i hænderne på hvad er Reo? Hvis jeg udsætter det korrekt, hvis jeg ikke kunne svare på. No offense til Stoke City fans. Lad os se. Vi kan få Sørensen ned her. Vingen, kort ind her. Ja, det fik bare nok tvær, så er vi Henderson. Henderson, ui, den over en spiller, den her, så der skulle gerne være Jørgens også. Det var der også. Det er vi bolden ind. Sturridge, det der er så vildt. Det der er så... Yes, get in there. Og så skal vi, jeg ved ikke, okay, armene går ikke igennem ham. Sådan. Perfekt. Absolut perfekt. 1-0 til Liverpool efter 9 minutter. Fantastisk start. Se, igen Sturridge performer ikke lige nu, som jeg gerne vil have ham. Lad os se, det kan bolden sidde her. Det tænker jeg rigtig godt der. Den første timer. Oj, hold nu fast, mand. Hold da. Kom her, Coutinho. Du fortjener et kram, eller du går også bare nedlægge ham i stedet for. Det er fair nok, Coutinho, du bare går nok med at holde fast for det der vildt der. En first timer,
der bang over det lange hjørne. Målmanden fuldstændig dumper der i prøven for at stå som målmand. Det der, det er også fantastisk sparkteknik af Sturridge. Igen, det er en dårlig ben. Igen, Sturridge er jo en af venstrebenet skytte, ligesom Lionel Messi og Zlatan Ibrahimovic og sådan noget, de store stjerner. Så jeg ser af for dig, at han også laver en afslutning på den måde der med hans højre ben. Se, den er altså ikke særlig god. Men dommer fløjter af til, eller fløjter til første alder, eller anden alder lige med. Jeg siger, dog. Dommeren har fløjet første alder af. Vi går videre til anden alder. Lad os se, hvad der sker. Men de får simpelthen John Gudis hjem, som er lejet fra Manchester City i dag, og Peter Crouch ud. Gudis er også en semi-høj spiller. Jeg ved ikke, hvad jeg vil sige omkring ham. Han er en fed svensk person. Han har en personlighed, der også... Jeg vil ikke sige Zlatan-agtig, men noget af jer, der er oppe af, eller dog ikke på samme måde. Vi har Mixed Moses, der får Europa bolden her og skyder, og den går direkte ind i kassen. Mixed Moses scorer anden mål for os. Det der, det er klasse. Jeg mener klasse. Det er flot spil, det der. Godt. Ikke flot spillet, det er godt taget fra, og Victor Mås får simpelthen mulighed for at give os et tredje mål. Fantastisk. Lad os se, om vi kan få endnu et mål her. Der lader sig, at vi har skudt mange mål episode 12, eller en rigtig episode 12, der blev der også skudt masser af mål. Vi så de to simpelthen kamp, som vi scorede 10 mål i alt, hvilket var fuldstændig sindssygt. Lad os se her. Vi har scoret 15 mål i alt de simulerede kampe, vi har haft indtil videre. Så det synes jeg, det er ret vildt faktisk. 15 mål i tre kampe. Det skulle mindre være City gør. En gang imellem i hvert fald. Næsten. Så det er ikke det mange mål. Det giver os en kæmpe fordel, når det er, at vi skal slutte ligaen af, hvis vi kommer til at ligge i en duel omkring, hvem der har fået flest mål eller sådan noget, ligesom City gjorde, da det var, de vandt ligaen, fordi de vandt kun mål, bare at havde nogle af dem. De skulle flere mål. Men lad os se, Suarez laver endnu et mål her. Fuldstændig kølelse den. Ude Suarez. Hvad skal jeg sige? Stoke City's forsvar er ved at falde fuldstændig fra hinanden. Fantastisk sæt ind. Krydser mål fuldstændig. Målmanden er her indtil, der gør. Igen, de har selvfølgelig også solgt Bekovic til, var det ikke Swansea, jeg mener, jeg har set ham i eller sådan noget. Det er i hvert fald en af de andre semi-store klubber. Kan vi se, kan vi continue igennem her? Skal vi gå tilbage her, det får vi ikke lov til. Nej, nu skal vi igen i continue her. Jeg kan ikke huske, hvor han er gået med, men det er egentlig Swansea og sådan noget. Han er gået til at så, hvor han spiller på bænken og sådan noget. Spiller jo ikke. Det er forkert. Hvor man er på bænken selvfølgelig. Jeg forstår ikke, hvorfor de spiller ham der. Hvorfor de så ikke måske spiller Thomas Sørensen i stedet for. Fordi han er en okay målmand sådan set. Der er en årsag til, hvorfor han er i Stoke City. Han er stor. Der er kæmpe kamulation nede i forsvaret, og så fantastisk langbold der. Og så kører Sturridge her efter en fantastisk bold fra ham. Den er jo koldt. Der er nu fast, mand. Ja, tak der. Så får vi den sådan. Og så bare se det skævs. Hvad fanden skal jeg lige have munden her? Men hold nu fast. Det der, det er jo... Stoxys forsvar er gået fuldstændig i spåner nu. Det er jo... Det er jo for vildt det der, altså. Nå, fair nok. Jeg har simpelthen ikke fundet et mål. Der er jo stadig ikke masser af tid her. Det er så nok spændende at se. Jeg regner i hvert fald med at tage også en hurtig skift emne her. Der er det kommer formentlig til at blive to sæsoner igen, hvor vi også fire går ret stærkt fra dig. Der er kæmpe rullefald der, Victor Moster. Men jeg går stærkt for, at vi også får lov til at få Champions League med i næste sæson. Så det vil jeg selvfølgelig også vise jer med Champions League. Liverpool. Vi skal ikke have straffet endnu en gang. Mikkel Nolte kan godt være, at det ikke er 7 gange, så vi skal passe på. Den er onside, den er ved at mene. Fair nok. Men ja, i hvert fald, vi kommer også til at vise noget Champions League næste sæson. Fjern kommer selvfølgelig. Så to sæsoner med Liverpool, og så måske et nyt hold an på, om I selvfølgelig vil se mere. I vil selvfølgelig også vise, at I gerne vil se mere ved at like videoen. Så ja.
basic et like video betyder, så der, betyder for mig der, at de godt kan lide det jeg laver, og det I ser, det ja, faktisk uskrivet så meget, det like, det betyder for min video. Så jeg håber for også, at I like, men ja, fantastisk kamp mod Stoke City, vi vinder 5-0 simpelthen. Vi har scoret 15 mål. Nu, 15? 20 mål, sorry. Undskyld. Men lad os se, vi har fået nogle transfer unacceptable for Handanovic. Samme for Fredrik Jorinde. Lad os se her, nu kommer vi til en træls beslutning. Men Coutinho må simpelthen gå. Jeg kan ikke. Sorry til Liverpool fans derude. Coutinho er en god spiller, men han passer ikke ind i min spilstil. Lad os se, de vil gerne have lidt flere penge, så giver vi dem 2 millioner. Og han downer vi sådan en. Lad os se, om vi kan få lukket en af dem til klubben, så ja. Det er selvfølgelig trist, vi skal have Coutinho gå, men jeg føler simpelthen ikke, han passer ind i klubben. Barcelona vil ikke være med til den her, så Fanak. Lad os se. Transfer offer unacceptable igen fra Bayern. De er ikke interesseret i Akker. Eller det er de, til hvis de får nok penge. Så jeg skal dem 3 millioner for Akker. Eller for Badstower og Akker. Lad os se, om vi ikke får nogle spillere til klubben her. Igen unacceptable. Andanovic. Så prøver vi at give 4 millioner. Lad os se, om vi så vinder nu. Så ja. Lad os se. Det giver dem. Lad os se, kom så. Kom så med et accept. Ja tak. Så får det gå ind til klubben. Kom så. Vi giver ham. Jeg er med at altså. Jeg ved godt for, om jeg har. Jeg kan godt lide at. Hvad som siger. At gøre sådan, så vi har et rent budget at gøre med deroppe. Får det gå ind. 3 års kontrakt. Han er en crucial first team player for os. Lad os se, om vi ikke får lukket til klubben om igen, så vi får os første indkøb til klubben i januar transfervinduet. Unacceptable igen for Holger Badstop. Har vi andre spillere, vi kan tilbyde? Sarko? Meget akker var. Det er måske derfor. Vi giver Sarko væk i stedet for. 4 millioner. 4,5 millioner. Det burde være nok. Så ja, lad os se. Kampen imod Sheffield Wednesday bliver en simuleret kamp, og så står vi episoden, når der kun. Giv mig så Handanovic. Gider jeg ikke se på jer mere. Giv mig Handanovic. Det kan simpelthen ikke passe, jeg skal. Jeg er sidder og bliver sur. Vi skal også lige ind og, som sagt, også lige ind og kigge på sin Rods kontrakt. Han vil gerne have flere penge. Det er forståeligt. Han gerne vil have det. Hvor er han? Jeg kunne selvfølgelig gå forbi ham direkte. Lad os se, et år mere. Han vil gerne have 140.000. Det skal du få. Crucial, værsgo. Men episoden ender, nu er vi, jeg vil lade simulere en kamp imod Sheffield Wednesday. Jeg håber selvfølgelig på dig, at vi vinder den. Lad os se. Kom så. Et win, det vil vi gøre. Det gør vi. 3-1. Greve får godt nok rødt kort. Fantastisk. Og vi har en plads spændende her, pressekonference, og en. Jeg er også bare, der er glad for at spille den sidste kamp. Det er så meget godt. Færdig. Men ja, transfer accept her for Fredrik Grinde. Bayern er sikkert ikke glad nok. Transfer for igen her for Luis Salles. Vi lader ham ikke gå til Chelsea whatsoever. Så ja, jeg skulle acceptere Fredrik Grinde til klubben. Vil også give os lidt flere penge at arbejde med i klubben budgetmæssigt. Så ja, velkommen til klubben, Fredrik Grinde. Jeg håber, du passer godt herind. Lad os med det samme gå ind og sikre os, han er på holdet. Og det er han selvfølgelig. 79 år rated. Har vi en Allianz Dash design shooter. Proud free kick. Altså gratis frispark. De stats her. Det ser virkelig lovende ud. Jeg glæder mig virkelig til at komme ind og spille en kamp med ham. Det bliver selvfølgelig næste episode, hvor der er, at vi tager imod Tottenham. Jeg skulle mene, det skulle være med på i hjemmebane. Vi tager lige og simulerer op til, og så ser vi, om vi ikke får et svar tilbage fra ham. Lad os se. Det gør vi stærk ikke accepteret. Steven Rath har selvfølgelig accepteret den der, og Daniel Akker er tilbage fra hans skade af. Og vi har fået et tilbud igen fra Bayern denne gang. Igen, så er det, hvis vi får 75 millioner for at svare det, så er han jeres. Vi er selvfølgelig gerne accepteret et lån her, så vi har lidt flere penge at arbejde med. Og en der stærk ikke giver ham. Hvad er det? Nu siger de, så vi skal være. Vi er glade for dit tilbud på Handanovic. Vi er ikke interesseret i spilleren, der er med. Vi er ikke interesseret i McNullet.
Hvad har I spist? Det vil jeg gerne vide. Altså, ikke jer derude, men... Hvad der lige godt er, at... En, der ikke vil have McNulty. Lad os se, hvis vi giver 7,7 millioner. Det bliver formentlig sidste bud her på en downloads, hvis ikke... Så må jeg lige tænke andre planer. Men næste episode tager vi imod Tottenham i Capital One Cup semifinalen. Så ja, det er over, at jeg kunne lide en episode her. Hvis episodeen får 5 likes, så vil jeg sørge for, at der kommer endnu en episode op. Eller prøv i hvert fald at få endnu en episode op i dag. Hvis ikke, så er jeg i morgen. Så om ikke andet, vi ses snart igen.